Goddag. I dag skal vi snakke om cellens energiproduktion. Under dette emne vil vi komme nærmere ind på aerob og anaerob energiproduktion, røde samt hvide muskelfibre. Vi vil forklare, hvad der sker ved motion, og så vil vi forklare fænomenet iltgæld. Her ses menneskekroppen og de vigtigste og største muskler i den. Generelt set om muskler i menneskekroppen kan man sige, at de består af to forskellige muskelfibre, røde og hvide muskelfibre. De røde muskelfibre er ofte brugt til en aerob energiproduktion, som jeg vil forklare lige om lidt, hvorimod at de hvide muskelfibre bruges ved en anaerob energiproduktion. På billedet læses de største årsager til, hvorfor at den enkelte form for energiproduktion er tilegnet til den enkelte muskelfibre. For eksempel så kan man sige om de hvide muskelfibre, at de har et højt indhold af glykogen, som optimerer den anaerobe energiproduktion. På den anden side kan man sige om de røde muskelfibre, at de indeholder mange mitokondrier, som gør, at de er egnet til en langvarig aktivitet i musklen. Når man snakker om anaerob og aerob energiomsætning, er det vigtigt at opfange den største forskel på de to energiomsætningsformer, som er, at anaerob er energiomsætning uden ilt eller tilførsel af andre næringsstoffer, hvorimod at aerob energiomsætning er med tilførsel af ilt eller andre næringsstoffer. Når man snakker om muskler, så udregnes dens energi i ATP. Ved en anaerob energiomsætning fås denne ATP fra musklens kreatin-fosfatlager, hvorved at den mængde kreatin og fosfat så bliver omdannet til ATP, og dermed har musklen energi. Ved en aerob energiomsætning dannes ATP'en på den måde, at der bliver tilført ilt og myoglobin til musklen, og det bliver dermed omdannet til ATP. Dette sker hovedsageligt i de røde muskelfibre. En anden stor forskel på aerob energiomsætning og anaerob energiomsætning er mængden af potentiel energi, som der bliver udløst. Ved en anaerob energiomsætning, som der ligesom starter den her proces, der bliver kreatinfosfaten nedbrudt, så den bliver til 2 ATP, altså en mængde energi, og noget mælkesyre. Hvis man så tilføjer ilt til den her mælkesyre, så har man genskabt noget glykogen, som man derefter kan nedbryde ved en aerob energiomsætning, og den her aerobe energiomsætning, den er fuldstændig, det vil sige at man derefter kun har noget væske tilbage, som bliver forladt fra kroppen, enten i form af sved eller at det bliver tisset ud. I specielt sportsverdenen er det meget anvendt med de to forskellige energiomsætningsmetoder. Jeg har valgt at tage udgangspunkt i langdistanceløb og 100 meter løb. I 100 meter løb, der vil det være den anaerobe energiomsætning, som der er i spil hele tiden. Den største fordel ved en anaerob energiproduktion, det er, at musklerne de reagerer hurtigere, og du har ikke brug for at trække vejret. Her på billedet, der ses Usain Bolt og en masse andre hurtige 100 meter løbere. Der trækker man cirka vejret
allerhøjst 2 gange under sådan et løb, og det er for at optimere kroppen og for at udnytte den anaerobe energiproduktion. Et typisk eksempel, hvor at den aerobe energiproduktion er i spil, er ved langdistanceløb, eksempelvis maratonløb. Her ses et par maratonløbere, og de vil bruge den aerobe energiproduktion, fordi at den gør, at musklerne de kan holde sig i meget længere tid, de kan være aktive meget længere tid ad gangen. Dog er der ikke kræfter til at lave eksplosive bevægelser, men derimod bevægelser, som belaster de store muskler, og som skal gentages rigtig mange gange. For eksempel løb, hvor det egentlig er den samme bevægelse, der bare bliver gentaget ufattelig mange gange. Og det foregår i de røde muskelfibre, hvorved at der også er optimale forhold for netop en aerob energiproduktion, hvor at specielt den store tilførsel af ilt til de røde muskelfibre gør dem specielt egnet til den her form for energiproduktion. Du har nok oplevet, at når du har været ude at løbe eller dyrke anden form for motion, så vil du også være forpustet efter den fysiske aktivitet er afsluttet. Dette er på grund af fænomenet iltgæld. Iltgæld, det går egentlig ud på, at når du har brugt din krop, så skal du restituere. Og det er specielt de hvide muskelfibre, som der skal restituere, og det er fordi, at kreatin-fosfatlagerne, de skal reetableres, og de skal ligesom oplades igen, og det bliver de ved hjælp af ilt. Når man er ude og løbe, så kan man også opleve, at man bliver meget forpustet, hvis det er, at man starter med at løbe rigtig hurtigt. Og det er fordi, man ligesom skal spare på kræfterne, og man skal økonomisere med dem. Lige så snart, at man starter en fysisk aktivitet, så vil de første bevægelser blive lavet, og de første muskelaktiviteter, de vil ske i de hvide muskelfibre, og det vil være en anaerob energiproduktion, der vil være tale om. Det er fordi, at kroppen, den skal tilvænne sig tempoet, som man ligesom bliver sat under, og som det fremgår af figuren, så vil det ske efter 2 minutter. Selvom det kan være hårdt at dyrke fysisk aktivitet og motion, så er det en rigtig god idé. Det styrker hjertet, og det styrker hjertet og de andre kredsløb i kroppen. Når man laver konditionstræning ofte, så tilpasser kroppen sig så det her pres og det her tempo, som det bliver sat under, og man kan måle det og specielt se det på 4 forskellige ting. Man får større og stærkere åndedrætsmuskler, og derfor øget åndedrætsdybde, øget åndedrætsfrekvens, hvilket medfører større lungeventilation. Man får også et større og stærkere hjerte, hvilket betyder, at der kan pumpes mere blod per slag, og derfor lavere hvilepuls. Hjertet er altså mindre belastet. Man opnår også mere globin i muskelcellerne, hvilket medfører, at de røde blodlegemer har øget evne til at få trukket ilten ind i muskelcellerne. Musklerne er altså mere optimeret. Man opnår også en mere effektiv produktion af energi, da indholdet af enzymerne, der styrer respirationsprocessen, er øget. Ved anvendelse af hovedsageligt en af de 2 muskelfibre, så vil kroppen også tilpasse sig det. For eksempel maratonløbere, de bruger stort set kun de røde muskelfibre,
og har stort set kun en aerob energiproduktion, og det afspejler sig også i kroppens fordeling af muskelfiber, som umiddelbart er sådan 50-50, men her der kan man så se udviklingen inden for de forskellige sportsgrene blandt eliteudøvere. Hej. I dag der vil vi også komme ind på ild fra lunge til celle. Under det der vil vi snakke om respiration, blodets kredsløb og sidst men ikke mindst lungeventilation. Velkommen tilbage. Nu skal vi høre lidt om respiration og blodets kredsløb. Hvis vi starter med respiration, så kan respirationens betydning faktisk beskrives så kort som, at hvis vi ikke har respiration, så dør vi. For ved respirationsprocessen, der bliver der nemlig skabt ilt. Og ilt, det er livsnødvendigt for cellerne. Ilten bruges nemlig til i cellerne at danne kemisk energi i form af stoffet ATP. Alle celler har brug for ATP til at fungere. Og kun ved respirationsprocessen kan vi danne ATP. Men der er dog en undtagelse, og det er ved anaerob energiproduktion, hvor muskelcellerne nemlig selv kan producere mængder af ATP. Men hvis vi så retter fokus mod blodkredsløbet, så kan blodkredsløbet, som vi har her, beskrives lidt som et transportsystem. Det er et transportsystem for vores blod, og det består af 4 hovedkomponenter. Lungerne, hjertet, blodet og blodkarnettet. Hvis vi så starter med at fokusere på lungerne, så er det altså her, at ilten, den bliver, at blodet får noget ilt og bliver iltet, som jo er nødvendigt for, at cellerne kan få ATP, som vi nok husker. Det var også vigtigt lige at nævne, at i det her transportsystem, der bliver der også adskilt de her affaldsstoffer som CO2 og andre ting. Men lungerne sørger sig for, at blodet det bliver iltet, når det kommer op her. Så bliver blodet iltet og kommer rundt. Så kigger vi på hjertet. Hjertet er jo grundstenen. Det der ligger i midten her. Og det er, ligesom lungerne, utroligt nødvendigt, for at vi kan fungere. I venstre side, som faktisk er højre på billedet, men man skal forestille sig en krop, der står, og så er det i venstre side. Der har vi det iltede blod. Det der er kommet op her, og kommer ud og bliver iltet. Og derved kommer rundt til alle cellerne i kroppen. I højre side, højre hjertekammer, der har vi så det uiltede blod. Når blodet det er blevet iltet gennem fra lungerne, så kommer det ud her i venstre side og går rundt til alle de forskellige celler, som optager den her ATP og ilt. Når det så er kommet helt ned, og det iltede blod ikke er så iltet mere, så skal det jo op igen, for det er jo et lukket kredsløb, det er vigtigt at huske på, op igen til hjertet og op til lungerne for at blive iltet igen. Men hvordan pokker kan det komme fra benene og herop til? Ja, det skal jeg fortælle jer. Det er ved, at der er nogle vener, der kan trække sig sammen og skubbe blodet opad. Hele vejen op igennem her, der bliver blodet presset som en pølse op til blodet til hjertet igen, hvor det så på ny kan blive iltet. Men blodet det bliver altså presset fra venstre hjertekammer ud til hovedpulsåren, nemlig aorta. Fra aorta der bliver blodet presset ud til små pulsår, arterier, som Oliver nok skal komme ind på. Fra arterierne der kommer blodet videre ud til nogle små kapillærer,
Og i disse kapillærer, de får så den her ilt. Og de her kapillærer, de ligger meget, meget få millimeter tæt på hinanden. Så derfor så vil der altid være mulighed for cellerne, at de kan få noget ATP. Det er så sådan, at muskelceller er ekstra gode og ekstra hurtige til at få ilt. Fordi de har nemlig det stof, der hedder myoglobin. Myoglobin, det trækker simpelthen ilten til sig og er meget gode. Det er lidt ligesom en magnet med ilt. Det siger, og så er der simpelthen en masse ilt. Men ja, det var sådan set lidt om respirations- og blodkredsløbet. Jeg håber, at I lærte noget. Vores tredje og sidste emne er et kuldioxids rejse fra cellen og ud af munden igen. Vores underemner er alveolerne, luftveje og arterier. Et kuldioxidmolekyle rejse hele vejen fra cellen og ud af munden igen. Et kuldioxid er et affaldsstof fra cellernes stofskifte. Det optages af blodet ude i vævene og udskilles i lungerne til udåndingsluften. Når ilten skal ind i kroppen, så skal kuldioxiden væk fra cellerne og dermed ud af kroppen. Kuldioxid det stammer fra den mad, som vi spiser, og når det så bliver fordøjet. Cellernes kuldioxid det stammer fra, når det har brændt det af via respirationsprocessen. Dog så er kuldioxiden i cellerne alt for høj i forhold til den mængde af blod, som vi har i kroppen. Så noget af blodet det siver så over i blodcellerne, og så binder det sig til blodcellerne. Resten af kuldioxiden den vil så blive opløst i blodvæsken. Luftvejen. Luftvejens opgave er at bringe ilt til blodet samt fjerne kuldioxiden fra blodet. I lungerne så passerer ilten over i stadig mindre og mindre rør, hvor det så til sidst vil passere over i blodbanen. Arterie. Det iltrige blod bliver ført ud via pulsårene, altså arterie, og en arterie det er en pulsår, som fører blodet fra hjertet. Hvis vi retter synet hen mod lungerne, så går transporten den helt modsatte vej. Koncentrationen i alveolerne er meget lav, og en alveole det er de mindste luftrum i lungerne. Det er dem, som gør, at ilten trænger fra lungerne og ud i blodbanen, og dermed at kuldioxiden trænger fra blodbanen og ud og over i lungerne. Alveolerne. Fordi at koncentrationen i alveolerne er meget lav, så diffunderer kuldioxiden gennem karvæggen og derefter ind i alveolernes luftrum. Så afslapper man mellemgulvsmusklen, brystkassen vil sænke sig, og de 4% kuldioxid suser så ud i atmosfæren.